Så er vi nået til 1982. Sæby Andelsvineslagteri er i dag en del af Venbro-slagterierne, og efter ombygning i 1980 og 1981 et af de mest moderne slagterier herhjemme. Den største forskel mellem dette slagteri og de andre slagterier, vi har set fra 30'erne, fra 40'erne og fra 50'erne, er, at en masse af det rutinemæssige arbejde i dag er overtaget af maskiner. Billederne viser en gris, der går ind i bedøvningsfælden, hvor den påføres et specielt mærke af hensyn til blodkontrollen. Stikningen foregår med en speciel kniv, der er hul. Blodet suges ud, og gennem en slange føres det ned i kælderen til blodanlægget. Her opbevares blodet, indtil dyrlægen har konstateret, at blodet er i orden. Det kan så bruges til menneskeføde. Læg mærke til, at al transport videre frem til skoldekarret foregår automatisk nu. Der er slet ikke beskæftigede mennesker i den del af produktionen, hvor larm og støj er koncentreret. Skoldekarret er i dag indkapslet af hensyn til energiforbruget. Her kommer svinene ud af hårstøderen og hænges op på de såkaldte hængejern. Svideovnen er der stadig, men den er naturligvis nu fuldautomatisk, og alt skrabearbejde er også overtaget af maskiner. Kommer svinene ud, klar til videre forarbejdning, fra den støjende afdeling til selve arbejdslokalet, hvor slagterne er beskæftiget med de forskellige operationer. Her udtages tarmsættet. Efter det er taget ud, kører det parallelt med selve kroppen og det, man kalder plukset, frem mod dyrlægekontrollen, hvor dyrlæge kontrollerer alle tre dele, inden grisen godkendes. Men inden dyrlægen starter selve kontrollen, skal grisene flækkes. Det kræver håndelag at foretage det første snit. Læg mærke til, at trykluftdrevet værktøj har overtaget den hårde del af arbejdet, og savningen af ryg udføres ved hjælp af en automatisk sag. Her ses, hvordan dyrlægerne kontrollerer, at alle grise, tarme, lever, hjerte, nyrer med videre er i orden.
Meddelelse herom sendes straks videre på det elektriske tastatur til blodbehandlingsanlægget. I disse kar opbevares blodet fra 32 svin. Såfremt blodet fra bare et af de 32 svin ikke er i orden, kasseres alt blod i den beholder, hvori der er kommet blod fra et svin, der ikke var helt i orden. En del af blodet benyttes i øvrigt til produktion af blodplasma. Vi er nu i tarmrenseriet. En helt anden arbejdsplads end den, vi har set tidligere. Lugtgener kendes ikke mere. Urenheder fra tarmene fjernes nu automatisk lige så snart dyret slagtes. Det, man kalder friskrenskning af tarmene. Vejningen foregår ved hjælp af elektroniske vægte. De er koblet til slagteriets EDB-anlæg, som overfører data til landbrugets EDB-central i Aarhus. Herfra sendes afregningen til landmændene. Samtidig med vejningen af grisene foregår der også en såkaldt KSA-måling, der bestemmer, hvilken klasse dyrene skal afregnes i. Brændemærkningen foregår selvfølgelig automatisk i dag. Nu er selve slagteprocessen slut, og kroppene går til nedkøling i hurtignedkølingsrummene. Inden de sendes derind, stemples de med de veterinære godkendelsesstempler. Når dyrene har været i nedkølingsrummene, sorteres de efter hvilke anvendelse de skal have bagefter, såsom bacon, opskæring og hvad man nu har besluttet sig for. Nu er vi i baconafdelingen. Sæby Slagteri producerer i øvrigt alt det bacon, som fremstilles på Vindbro-slagterierne. Ved sammenligning med de ældre film kan vi se, at det hårde slid også her er taget væk. Man bruger en masse udstyr, blandt andet til at trække bogbladene ud. Efter at tilskæringen er slut, glider grisene så videre, og hvis de kan huske den gamle film, så kan de se, at dengang foregik baconsprøjtningen ved hjælp af nogle håndbetjente sprøjter. I dag er det således, at de halve grise automatisk glider frem til saltmaskinerne. Man råder over to, en til højre og en til venstre siderne. Saltningen foregår med en lang række nåle, der kommer både fra oven og fra neden i den specielle form, grisene ligger i. Operatøren skubber grisene ned i formen. Den lukker, og sprøjtningen foregår gennem alle de nåle, man kan skimte. Baconen er nu klar til at komme i saltlage og køre videre ind i saltkælderen. Her påføres lidt tørsalt, og baconsiderne lægges op i saltkummerne, som fyldes med saltlage. Så går baconsiderne til dræning. Det sker ikke mere, som vi før så på gulvet, men på rustfri stålpaller. De transporteres hele vejen til England i specielle containere. Som vi har set, er en masse af det hårde manuelle arbejde, der tidligere blev udført på slagteriet, nu erstattet af maskiner. Men på trods af rationaliseringsforanstaltningerne er det sådan i dag,
at Sæby Slagteri beskæftiger mere personale end nogensinde. Det skyldes selvfølgelig den større produktion og den større forædling, blandt andet i udbindningsafdelingerne på den vestlige side af slagteriet. Jeg vil lade mig gå tilbage igen.